Hej med jer derude. I dag er vi på vandet, og vi skal ud og fange torsk på det helt lave vand. Det er 6-8 meter. Vi er ude med det gode skib Fyrholm og Martin Hubert igen. Og vi har jo lidt at leve op til efter vores sidste tur efter flade. Så lad os se, hvordan det går ind. Måden vi fisker torskene på her i dag, det er jo simpelthen ved at lave lidt kastefiskeri med gummidyr. Jeg har en Sandy Andy på med 40 gram, og en forholdsvis neutral farve har jeg valgt i dag. Vi ligger simpelthen bare og bouncer den hen over bunden, fordi det der torskene står. Lavt vand. Og så ligger vi bare og trækker dem og jigger dem stille og roligt hen over bunden og lader dem synke hele tiden. Og ja, det er det, vi håber på at komme til at gilde fisk i dag. Skal vi lige have nogle torskebasser? Det er det falske sted. Skævkaster der! Ej, yes. Ej, over min line er det helt! Er det skævkaster der? Kaster der vinkelret på båden? Ej! Min jakke ting. I gode gamle dage, der står man jo gerne med de her 3, 4, 5, 600 grams stålrør med krog i. Det har jo ændret sig en lille smule det må jeg sige. I forhold til, hvad det har været. Ja. Hvad er det, hvad det, I ser, tendensen peger mest i retning af i øjeblikket? Jamen altså, dengang man fiskede med de her store stålpir og så videre, det var på noget dybere vand. Det var lidt senere på sæsonen. Det her fiskeri kommer også til at foregå senere på sæsonen. Men nu er vi rykket ind på lavere vand, hvor det er sådan lidt mere fiskeri, end det var, hvor det bare var sådan noget lige op og ned fiskeri for altid. Og dengang der fisker man på 30-45 meter, og nu ligger vi og fisker mellem 5 og 8 meter i stedet for. Ja. Og det gør vi jo, fordi at på den her tid af året, og den her tid af året, det er så fra starten af november, og så helt hen til slutningen af marts, starten af april måske, der er vandtemperaturen faldet så meget, så krabberne, som jo så er torskenes foretrukne føde, trækker ind på det her lave vand. Og det vil sige, når deres mad går derind, så trækker torsken selvfølgelig med. Det skal jo have noget mad. Ja, det skal de. Og så ovenikøbet, så trækker vi også med og prøver at målrette vores fiskeri efter dem med noget, der minder lidt om at få det til at ligne krabbe. Ja. Det er jo så, kan man så se på det, de typer arven, vi bruger. Der er ikke meget lighed mellem et stålrør og en krabbe i hvert fald. Nej. I det store hele. Nej, og det er også svært at få et stålrør til at hoppe hen over bunden og imitere en krabbe. Ja, det kunne det godt være. Især hvis det er fyldt med bly. Hvad er det så, vi har lagt frem her? Eller du har lagt frem her? Hvad er det, vi har med at gøre? Jamen, det er jo sådan et lille udvalg af det, man kan bruge. Og det, jeg foretrækker at bruge, det er jo sådan noget avn, pirke eller jigs i vægtklasse. 40-80 gram, alt efter hvad der er vind og strøm og så videre, og hvad man har behov for at kunne komme ned og også have føling med det. Og før i tiden, så var indtil hertil for et år eller to eller tre siden, der var det mest småpirke, man fiskede med, men tendensen de senere år har faktisk været, at man er gået mere over til jigfiskeri, som har flere fordele i forhold til pirkefiskeriet. Man kan fiske langsommere, du får mindre snask på krogen, fordi en pirk vil altid lande med krogen ned og ramme ned i bunden og samle noget op, hvis der er. Hvorimod en jig, den lander typisk sådan her og holder dermed krogen fri
for hvad der må være af tang og så videre ned på bunden. Ja. Og man oplever også, når man fisker med jiggen, at selvom den faktisk ligger stille i nogle sekunder, så kan torsken også finde på at samle den op der. Det er prøvet i hvert fald. Ja. Og de små dutter, jeg har liggende herovre, det er ikke nogen, man skal bruge som primær avn. Det er nogen, man kan sætte på opover som en ekstra lille lokkeavn. Det er sådan lidt på dagen, om det virker eller ej. Ja. Jeg synes, der er mest tendens til det, når vi begynder at nærme os foråret, at man fanger på de der små. Ja. Nok fordi, at der begynder deres fødeemner at ændre sig lidt fra kun at være krabber til måske også at være kutlinger og andre småfisker. Ja. Ja. Hvor længe kan man fiske det her? Altså, er det hele året, eller er det kun lige nu her i efteråret? Og... Jamen, altså, det er jo nu kun her i de kolde måneder, hvor vandet er koldt under de der 9-10 grader, at krabberne er på det lave vand. Ja. Men altså, torsken spiser jo krabberne hele året. Ja. Men når det bliver varmere i vandet, så trækker krabberne ud på lidt dybere vand, fordi der er koldere, og det kan de bedre lide. Okay. De gider ikke ligge herinde, når vandet er 17-18 grader. Nej. Det er varmt. En lille detalje, som jeg synes er rigtig god lige at have med, det er at have sådan et stykke forfangslin her. Og det er fordi, at punkt 1, så har man ikke lyst til at have sin spundne line direkte ned til havnen. Fordi den er noget mere slasket og kan vikle sig ind i forskellige ting. Den nylonline her, den gør, at du har noget mere stivhed ned til, så du holder den fri af havnen, og den kan arbejde ordentligt, også når du kaster. Samtidig med, at du skal håndtere en fisk, at du har noget at få fat i, sådan her, så du ikke skærer dig selv på den spundne line, som jo er typisk meget tyndere. Okay. Så sådan en line her fra 0,50 til 0,70 er rigtig fin at bruge. Og så bruger jeg faktisk bare sådan en lille lås hernede for inden, så jeg kan få den af her. Og den er god også, når man skal skifte avn, så går det hurtigt. Bup. Så sidder den der. Og der er ikke nogen svivl hernede. Og det er for at gøre det bare sådan en lille bitte smule diskret. Men til gengæld har jeg svivlen oppe i toppen. Yes. Så der stadigvæk er noget. Og sådan en jig som den her, den er meget retningsbestemt, når man fisker med den. Så derfor så er der ikke det store behov for, at man skal have noget, der kan ligesom udligne at noget, der kører rundt osv., som en svivl ellers godt kan have funktion som. Ja. Jeg kan lige se, hvordan man kan lave en stinger, så man har en lidt større chance for at kroge dem, der bare nipper i halen. Det her, det er bare 0,60 fluecarbon. Og en 6'er krog nede i enden, så den er lille og delikat at kroge godt. Så gør jeg det, at jeg sætter sådan en bait spike på linen her. Det er sådan et lille spyd. Og det gør, at krogen den får en lidt bedre eksponering omme bagpå. Den bliver lidt bedre eksponeret her, så den kommer op og sidder en lille smule højere. Og det, der er smart ved det, det er også, at i stedet for at man begraver én gren, så der er to grene, der rager op, som ikke er enormt godt eksponeret, så er det bedre at have én gren, der ligesom rager højt op over. Og hvis man kigger her, så har jeg lavet stingeren, sådan så at det er bare en lykke derinde, så kan man skifte den, når man skifter jiggen med, så sidder den bare i blinklåsen her. Så når man skifter jig, så kan man lynhurtigt tage stingeren med over på den næste jig. Så det er meget simpelt. Det giver lige et par ekstra bonusfisk. Sådan lige på den anden side 2 kilo, tror jeg. Prøv lige at se den. Hvad siger du, Jan? Den har været sulten. Nå, Martin, fortæl os lige lidt, hvordan du fisker. Altså, hvad er det, hvad bruger du grej og så videre? Jamen, så jeg bruger typisk en stang. Og nu den her er 8,5 fod. Ja. Jeg bryder mig ikke så meget om at bruge dem meget længere, fordi så er det sådan lidt svært, når man skal komme på de... Ja, sgu fisk. Perfekt, man. Jeg bruger
typisk en stang som den her i 8-8,5 fod. Og hjul, der kan indeholde noget lean. Det skal ikke være meget tykkere end 0,20. Ja. Til gengæld så bryder man heller ikke om at bruge noget, der er meget tyndere, når vi fisker for turbåd i hvert fald. Ja, fordi det er reglingen og... Lige præcis, ja, kontakt med andre og så videre. Ja, ja. Der skal det være lidt mere hårdført. Ja. Så 0,20 cirka er meget godt ude. Ja. Og så til det her fiskeri, er det godt at kunne have så lange kast som muligt. Fordi så kommer du ud og får afsøgt noget bund, og du kommer lidt ud i periferien i forhold til båden. Og det er som om, at fiskeriet er bedre, når du er lidt væk fra båden. Ja. Når det er lavt vand, så er de ikke meget for at være lige under båden. Eller det kan godt være, at de er der, men de hugger ikke så meget. Når de hugger herinde, så er det typisk, at du har haft et kast, hvor der er trukket en fisk eller to med ind. Og så laver du lige en ændring der, hvor du skal til at hive op, og så hugge. Og hvis du så er den, der kaster længst, så er det måske også den, der kommer først over den fisk, der står der. Ja, lige præcis. Og får den, ikke? Ja, ude på det nye område, som man driver over. Ja. Og så, altså den her, den kaster op til 100 gram, og det er sgu meget passende. Så har man lidt overskud, også til at fight fiske, når det er. Hvis man skulle få en stor. Ja, eller man bare får en, og man ikke skal stå med dem i et kvarter hver gang. Ja. Når man skal rense den ene her, så kan man faktisk gøre det meget nemt for sig selv, ved at man tager fat i hovedet på den måde, så den ligesom åbner op på den side. Så herop, hvor det bliver smallest, kan man lige køre kniven ned. Og så følger man ned langt på der. Det der så faktisk er det vigtige, det er, at man kommer ind under svælget her med kniven, og skærer op, men vær forsigtig, når man skærer op, for det er op mod en selv. Og så åbner man op resten af vejen her ned til gattet. Så er det faktisk muligt lige at komme ind og få fat i toppen af svælget, så kan man hive hele baduljen ud den her. Bum, så er den ramt. Så skal den bare lige skyde. Det var, hvad det kunne blive til i dag, og jeg håber, I har fået noget ud af det, I har set her. Husk at like videoen og abonnere på vores YouTube-kanal, og smid gerne en kommentar, hvis der er noget, I gerne vil se, som vi skal ud og lave en film om. Vi ses næste gang. Knalle, Kalle og Hente, hvor han kilder pigerne svimmer, hvor. Knalle, Kalle og Hente, hvor han kilder pigerne svimmer, hvor. Knalle, Kalle og Hente, hvor han kilder pigerne svimmer, hvor.